For de fleste findes der ikke noget bedre, end når kærligheden blomstrer. Alt kan lade sig gøre, og der er ingen bekymringer. Men hvis lynet slår ned, og kærligheden ikke holder, kan et knust hjerte pludselig gøre livet uoverskueligt. Takotsubo eller Broken Heart Syndrome er den medicinske betegnelse for et knust hjerte. Skal der advarselsskilte på kærligheden, da også den i værste fald kan koste dig livet? Jamen, man kan godt dø af ulykkelig kærlighed. Ikke kun i princippet, også i virkeligheden. 31-årige Hannah Kelly oplevede selv en lang periode med sorg. Efter et mislykket forhold havde hun svært ved at finde mening i hverdagen, og igennem et helt år var hun fysisk påvirket af sin ulykkelige kærlighed. På Bispebjerg Hospital har de erfaringer med knuste hjerter. Eva Prescott ser årligt flere tilfælde af hjerter med diagnosen Broken Heart Syndrome som følge af sorg. Altså Broken Heart Syndrome, det er en betegnelse for et syndrom, vi ser, eller en tilstand, vi ser. Vi tror, det er en blodprop i hjertet. Det ligner meget en blodprop i hjertet, men når man undersøger den, så finder man ikke den blodprop. Man finder ikke, at en af kranspulsårerne er lukket. Det er kun mellem 7 og 10 danskere, der hvert år diagnosticeres med Broken Heart Syndrome. Men det anslås, at op mod 100 personer har symptomerne herhjemme. Før jeg selv har været i den her situation, har jeg nok haft en helt anden indstilling til det. Jeg har da også før i mit liv prøvet at være såret eller kommet ud af noget på en forkert måde. Eller jeg har fået knust mit hjerte i en måske mindre grad. Men jeg synes ikke, at man skal undervurdere sorgen. Og det kan jeg kun sige, fordi jeg nu selv har prøvet at være i en situation, hvor jeg ikke bare kunne tage mig selv i kraven, og så nu samler du dig selv op, og nu kommer vi videre, og nu finder vi det positive frem igen. Hvad siger en professor i psykiatri om ulykkelig kærlighed? Det er sgu et svært spørgsmål. Man kan vel sammenligne nogle tilfælde, det behøver jo ikke at være sådan for alle tilfælde, men nogle tilfælde kan man sammenligne med en meget svær stresstilstand, hvor der altså kommer meget stresshormon ud i kroppen, fordi man føler sig belastet på den måde af ulykkelig kærlighed. Men der kan sikkert også være, altså jeg tror det er nok et kontinuum fra milde tilstande, hvor der ikke er nogen særlige forandringer i forhold til andre mennesker, og så måske nogen, der er meget svært påvirket af det. Starten har nok været, var jeg nok mere eller mindre i choktilstand og var mistet min appetit, og hvilket jeg normalt aldrig nogensinde gør, men mistede min appetit og mistede energien og brugt alt tid og energi, jeg havde på at tænke på det her, og tænke på, hvad man skulle have gjort anderledes, og alle de her forskellige ting. Det var i Japan, at man først blev opmærksom på syndromet, også kaldet Takotsubo, efter en krukke, man fanger blæksprutter med, som til forveksling ligner kammeret i et sygt hjerte. Altså Broken Heart Syndrome, det er en betegnelse for et syndrom, vi ser, eller en tilstand, vi ser. Vi tror, det er en blodprop i hjertet. Det ligner meget en blodprop i hjertet, men når man undersøger den, så finder man ikke den blodprop. Man finder ikke, at en af kranspulsårerne er lukket. Og så har det meget karakteristisk pumpemønster, når vi ser på, hvordan hjertet pumper. Og det pumper sådan helt specielt. Jamen, hvordan ser et sundt hjerte ud? Det her det er et usundt hjerte. Det er et hjerte, som har det her Takotsubo-syndrom eller Broken Heart Syndrome. Et hjerte har 4 kamre. 2 forkamre, 2 hovedkamre hernede og klapperne imellem. Og et normalt hjerte, det pumper ensartet hele vejen rundt her. Det er den her venstre ventrikel, som pumper blodet rundt i kroppen. Det skal pumpe ensartet hele vejen rundt. I det her tilfælde kan man ligesom fornemme, at der er sådan en ballonform hernede, at det ikke pumper ordentligt hernede. Og derfor kalder man også syndromer for apical ballooning. Altså der er sådan en ballon hernede. Og det er karakteristisk for det her Broken Heart Syndrome eller Takotsubo-sygdom. Og så grunden til, at vi kalder det et Broken Heart Syndrome, det er fordi, at det har vist sig, at når man samler de her tilfælde, at så har de ofte sammenhæng med, at folk har været udsat for et eller andet voldsomt stress. Så er det nok at romantisere det lidt og kalde det et Broken Heart Syndrome, fordi det kan også være alle mulige uromantiske typer stress. Og nu ser alle hjerter lidt forskellige ud. Vi er både forskellige udvendige og indvendige, men her har du et hjerte. Det er det samme. Det her kammer, det er det venstre ventrikel, vi kigger på. Og her der kan du se, den anden den bulede ud heroppe, og her der trækker den så meget fint sammen hele vejen. Og sådan ser et normalt pumpende hjerte ud. I det her var jeg virkelig
overrasket over, hvilken reaktion kroppen får, eller hvilken fysisk reaktion man får. Bestemt choktilstanden, som gav en ustandselig hjertebanken, som gav en trykken for brystet, som gav en stress, som gav søvnløshed, som gjorde, at man ikke kunne slukke for de her tanker, og som drænede en fuldstændig for energi. Kønnene reagerer nok forskelligt på det, på den måde, at vi mænd, vi kaster os over arbejde, eller er noget mere sammen med kammeraterne, eller drikker, eller sådan noget, ikke? Hvor kvinder de sidder og græder ud ved hinandens skuldre. Så kønnene har forskellige måder at reagere på. Min familie var meget, meget bekymret for mig i lang tid. Og jeg, som tidligere nævnt, så synes jeg gjorde virkelig en indsats for at prøve at få bearbejdet. Jeg følte, jeg fik talt tilstrækkeligt om det, og sådan, hvad hjertet der fyldte med flyder munden over med, så jeg prøvede bare at tale, og tænke, bruge forskellige værktøjer, dyrke en masse motion. Kvinder er generelt dårligere til, altså som gennemsnit betragtet, så er de dårligere til at håndtere stressende omstændigheder, end mænd er. Og det er noget biologisk inde i hjernen. Men det er vigtigt at forstå, at det er som gennemsnit. Det vil sige, at der findes kvinder, der er meget bedre til at håndtere stress end nogle mænd, og omvendt ikke. Så der er en stor spredning på det. Men generelt er mænd som gennemsnit bedre til at håndtere stressende omstændigheder, til at komme ovenpå igen. Men man går jo ikke ned til sin læge og siger, jeg har kærestesorger, som hele Danmarks befolkning højst sandsynligt har haft. Det gør man jo ikke. 9 ud af 10, der rammes af Broken Heart Syndrome, er kvinder over 50 år. Hanna blev aldrig selv undersøgt for Broken Heart Syndrome. I dag har hun fået tingene på afstand, men arbejder stadigvæk på at blive helt klar til kærligheden igen. Men fortvivl ikke, knuste hjerter heles som regel igen, så jagten på kærligheden kan fortsætte. Det er en forbigående tilstand. Den varer uger, højst måneder, og så pumper hjertet normalt igen. Heldigvis er det de færreste, der oplever direkte fysiske følger af et knust hjerte, så der er ingen grund til ikke at kaste sig ud i kærligheden, når Amor spænder buen. Jeg tager lige igen. Heldigvis er det de færreste, der oplever direkte fysiske følger af et knust hjerte, så der er ingen grund til ikke at kaste sig ud i kærligheden, når Amor spænder buen.